Hej og velkommen. Jeg kan love jer for, i dag der bliver det en lidt speciel vlog. Jeg er nemlig lige her i Næstved, og ved I hvorfor? Jeg har skrevet med en af mine gamle gode venner, der hedder Thea. Og Thea, hun har simpelthen fået en kæreste. Og det er ikke hvem som helst, kan jeg fortælle jer. Det er simpelthen Danmarks største YouTuber, Mr. Craner. Han har 1,5 millioner subscribers, og han er den største i Danmark. Jeg har simpelthen skrevet til Thea, om jeg ikke kunne komme og besøge dem i dag og hygge og sådan noget. De har stort hus og det hele. Det var hernede i Næstved, jeg tror. Jeg er på rette vej. Det skulle vist være her. Kæft, for jeg glæder mig til at se dem, mand. Så jeg håber, de er hjemme, mand. Hallo? Altså, jeg skrev til hende, jeg bare kunne komme nu, så jeg ved ikke. Okay, prøv lige vent. For satan, mand. Hvad så, Benjamin, mand? Hvad så? Det var det, jeg sagde. Så kom Benjamin lige, mand. Jeg har stået og ventet på jer, mand. Har du stået og ventet? Ja. Ude på mit hus? Nå. Er du kommet helt fra... Ja, fra Helsingør. Jeg skrev med Thea, vi skulle mødes i dag. Har du skrevet med Thea? Ja, er det, det er fair, jeg kommer, ikke? Jo, altså... Fucking nice, mand. Jamen okay, hej. Så sig lige hej. Hej, vloggen. Er det vlog, ikke? Jo. Er det daily vlog, eller? Ja, ja. Så bor du her i Næstved? Ja, det gør jeg. Ej, hvor er det lækkert, mand. Ja, bare ind og snakke med Thea, eller? Nej, men jeg vi kunne... Vi har ikke snakket, har vi det? Nej, det er første gang, vi sådan rigtig mødes. Ja, kom indenfor. Ja. Nå. Det er Det er Bobby. Ej, det er hund, mand. Er det cute? Woof woof, mand. Jamen, velkommen, Albert. Ja, men altså... Det er rart, du kunne komme. Men, jeg tænkte bare, at så skal der bare chill til dag og have det for nice. Og det her, det er Benjamin. Ja. He's the biggest... Danske YouTuber. Ja. Og du har jo kæmpe hus, Benjamin. Ja, det... Så skal vi bare... Ja, det er da selv så fed bil, mand. Jeg fik sgu da i chok, da du stod ude for mit hus, mand. Ja. Ej, det er... Hvem skal jeg så sko hen? Ja, det må du da gerne. Okay. Ej, hvor er det lækkert, mand. Det er så Thea. Du har skrevet med en, kunne jeg forstå. Ja. Ja. Jamen, Hvad så Thea, mand? Hej. Kæft, hvor er det nice, vi bare kunne chille. Ja, ja, mig og Thea, vi har kendt hinanden fra folkeskolen. Folkeskolen? Det vidste jeg sgu da ikke. Det er sgu da meget fedt. Det er nemlig fedt, ikke, Thea? Jo, det er pisse. Long time ago! Men altså, vi skal bare chille og have det nice. Jamen, altså, jeg ved godt, du er kommet hele vejen fra Helsingør, ikke? Ja. Og altså, du må gerne være her og sådan noget, men vi har bare sådan lidt... Hvad? Ja, vi skulle i Bonbonland. Nå, jamen, I kan tro, altså, jeg har været i Bonbonland mange gange. Jeg kan da bare tage med. Jamen, det var sådan lidt en kærestetur. Vi vidste jo, altså jeg vidste ikke, du ville komme i dag. Prøv at, altså, er vi fresh på, at jeg lige tager med i Bonbonland, eller hvad? Ja, med på, ja. Jeg kan tage Instagram-billedet af jer og styre det, og vi kan chille og have det nice, mand. Okay, ja. Og vi kan køre i din, Maserati. Maserati. Jamen, så Maserati. Lad os gøre det. Prøv at sige det igen. Maserati. Maserati. Ja. Den skal vi køre i, mand. Kærestetur. Yes! Woo! Kæft, hvor bliver det nice. Det bliver fedt. Woof woof. Men altså, jeg er nødt til at sige, hold kæft, et lækkert hus, I har, mand. Ja, det er fedt. Hold da ferie, mand, og det er jeres. Ja, der er lidt rodet lige nu, fordi vi lige er flyttet, men det er vores, ja. Ej, hvor er det lækkert, mand. Ja. Og kæmpe fjernsyn, mand. Kan du lide det? Det er sgu da lækkert. Er I friske? Ja, vi er lige stået op. Prøv at høre. Hvad siger I til, at vi laver morgengymnastik? Er I med på den? Morgengymnastik? Ja, prøv at høre. Jeg kender den helt rette morgengymnastik. Så laver vi morgengymnastik, mand. Det er chiller. Det er rigtig chiller. Hvad fanden er det der musik? Så skal vi danse. Kom så ligesom ham. Langsom. Og hop down. Og hop down. Ja. Og så er vi klar. Nummer 3. Og kom så. Ja. Det er jo sgu da gode til det. Ja, ja. Wow! Ja, det er godt nok. Er det godt, det der var til? Åh, ja! Yeah! Kom så, Benjamin. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Jeg orker sgu ikke mere, du. Hvad? Vi er lige stået op, Albert. Okay. Kæft, vi kommer til at have det nice i dag. Hvor langt har du egentlig taget for at komme hen? Det var... 3 timer? Nej, 2 timer. 5 timer. Lyntog. Nå, hold da kæft. Bobby. Jeg ved ikke, de andre er lige gået ud i haven for jeg ved ikke. Hvad så, mand? Jamen, vi begraver en due. Hvad? Hvad er det træet? Ej, er der død due? Hvor kogen er det? Så? Rip due. Så må du lige bede Benjamin med hænderne. Hvad? Skal du ikke synge en sang eller sådan noget? Skal jeg synge en sang? Okay. La na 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 na. Lenin na na na. Ja. Men skal vi tage Bonbonland, eller hvad? Ja, lad os gøre det. Det bliver for lækkert Bonbonland, mand. Hashtag rib due. Så er det Bonbonland. Bonbonland. Kærestetur med Albert. Må jeg godt sidde foran? Så lad os gå. Ja. Yeah. Så er vi klar, mand. Vores scene.
der. Den er der, ja. Så er vi klar. Er du klar, mange til jer? Ja. Ej, hvor det lækkert, jeg kunne komme med, mand. Ja, det bliver fedt. Yes! Fuck, man! Yeah! Ah, det var fedt, mand. Var det det? Ja. Yeah. Hvad så? Nej, hvor er det dumt, mand. Det her, det er min kammerat. Frederik, det er Frederik, han er simpelthen på Bonbonland. I kan se, Frederik, han har været med i en klatrevideo lige her. Ja, du. Hej, Frederik. Du skulle også have en øver på 1-meterbanen. Så er vi fremme, Alfred. Det her, mand. Det er kærestetur. Kærestetur. Jeg ved ikke, om jeg tør. Vi matcher sgu da totalt. Ja, på kig. Det er pisse fedt. Ja, tak lige med. Jeg har lige hilset på en anden også, ja. Du følger med i alle Craners videoer? Ja, det gør de fleste af dem. Jeg var sammen med dem i dag, jo, så... Ej, hvor fedt. Haha, det er mig. Vi får lækker mad herinde. Mm. De er så søde. Mm. Så er det dig og mig, så jeg kom. Ja, det er min. Så er der søde piger. Er de ikke søde, de to derovre? Kærestetur. Ja, det er meget romantisk med Bonbonland, ikke? Ja. Man. Er det det? Er det? Det er fucking er nice. Er det en fed kærestetur, Albert? Det er den bedste kærestetur ever. Mads, skal vi ikke prøve nogle forlystelser nu? Hvad vil du prøve? Er det vildt svine, vi er ude i? Vi prøver, eller hvad? Ja, det tror jeg, ja. Du godt? Ja, ja. Go, go, go. Hej. Er I også kærester, ligesom Thea og Benjamin? Nej, vi er tvillinger. Nå, okay. Okay. Nice. Hedder du også Thea? Ja. Lille søde Thea. Hvad fanden laver du? Det er ret nederen, at han ødelægger vores kærestetur med at tage så mange billeder, hva'? Hvad med hele tiden, mand? Så er det kærestetur. Det bliver ved, gør det. Kærestetur! Så er det kærestetur! Prøv at kigge op, Benjamin. Jeg har også fået en kæreste. Ja, det er fedt, Albert. Det er ikke sødt. Det er min lillebror. Det er min lillebror. Hvad fanden går jeg ned? Fed kærestetur, Albert. Det var rigtig fedt, du kunne komme, ikke? Hvad fanden laver du, Albert? Hvad laver du? Nå, nej, vi skal bare lige... Der sker slet ikke noget her. Rejs om. Hallo, du skal ikke lægge det her. Vi skal lige videre, ikke? Giver du dem taske, eller hvad? Hvor er min hund henne? Ja, jeg er Ruvian. Du ved godt, det ikke er mig, der er Morten Mønster. Ja, det ved jeg godt. Jeg har ikke en hund, der kan snakke. Jo, du har. Nice. Nå. Albert, skal vi ikke... Kan vi tage kærestebilledet her, tror du? Altså alle tre? Ja, nej, bare mig og Thea. Skal jeg tage det, eller hvad? Ja, du må gerne tage. Okay. Er I sikre på, at jeg ikke skal med? Ja, lige det her der. Hey. Så skal vi sammen med drengene. Kom her, drenge. Drengene, de skal med. De bliver sgu da en lækker kærestetur, hva'? Ja. Kom så, drenge, ned til dem. Ned til dem. Drenge, er det ikke en hyggelig kærestetur? Jo. Det er mega hyggeligt. Haha. Kom, vi skal også kysse lidt. Hvad hedder du? Martin. Det er Martin og mig. Vi er også kærester nu. Ja. Ej, okay. Martin, bolle, det var for sjov. Drenge, skrig lige. Hej, bror. Du skal skrige. Martin, hold mig i hånden. Martin! Martin! Vi får is, og hvordan har dagen været so far? Har synes, det har været den bedste kærestedag nogensinde. Var det lækkert, jeg kom her alligevel? Det har været lidt lækkert, ikke til jer? Jo, det har det. Og I er jo bedste venner fra børne... Folkeskole, ja. Kender jeg til. Prøv at spille fingeren nu. Spille fingeren? Ja. Ja, lad os gøre det, kom. Fuck, den kommer højt op, mand. Altså, jeg tager det ikke, Albert. Tør du? Jeg gør det ikke, Albert. Ej, du skal sgu da med. Nej, kan I tro. Og mig og Thea skal gøre det. Skal vi to? Ja. Er det okay, Benjamin? Ja. Vi kender jo hinanden fra folkeskolen, så det ikke... Nej, det er ikke noget andet. Nej. Fuck, den er højt op, mand! Fuck, den er højt op! Ej, den er fucking vild! Jeg er så glad for, at jeg ikke skal op i den der fucking karusel, mand. Er du sindssyg? Hold da kæft, mand. Er du klar, eller hvad? Har du set, hvor højt den er, mand? Den kører hele vejen rundt, næsten. Jeg dør. Hvis jeg dør nu, ikke, så skal I vide, at det bedste pomfrithus, det ligger i Vojens. Forsvaret Vojens. Ja. Pia, er I klar til den? Ja. Nej, ikke helt. Ikke helt. I har ikke nogen kærester, vel?
Nej. Okay. Kæreste-tur. Så er det nu, mand. Er du klar? Ja. Og så går Albert derhen nu. Han kan jo ikke sidde sammen med Thea. Thea sidder lige derovre. Albert er oppe i den nu. Hvordan var det? Jeg har aldrig prøvet noget lige, mand. Altså, hele min krop, den ryster lige nu. Aldrig prøv den, mand. No, gå på. Prøv, jeg blinker sådan langsomt. Den skal man ikke prøve. Under, lad være med at prøve den, når I under 18. Hold da kæft, mand. Har I prøvet den der? Ja. Hold da kæft, mand. Er du okay, Thea? Ja. Lad være med at besvime. Ja, ja. Altså, jeg besvimede fuldstændig. Besvimede du rent faktisk? Ja. Skal I lade være med at prøve? Har det sjov kærestetur? Ja, hyggelig kærestetur, hun. Ja. Hold da kæft, mand. Jo, skal bare lige tage mig sammen. Skal du kaste op eller hvad? Du kan ikke lige nu. Hej. Oh my god, jeg kommer der fast. Slap af. Skal vi det? Ja. Må jeg godt det for far? Ja. Du er sikker på, at jeg godt må? Ja. Jeg er jo ikke særlig god mod børn. Nej, det er ikke. Er den vild? Er den meget vild? Så er vi klar. Er vi klar, da? Ja. Nu skal I ned lige til kameraet. Det var fucking crazy, ikke skat? Crazy. Kæreste tur. Var den grineren? Ja. Tak fordi I gad at prøve den med mig. Så er der simpelthen kø til fanbilleder. Hej! Hej! Var det fedt tur på Morgenland? Det var det sgu da, ja. Havde du sjovt? Vi har sgu da hygget, mand. Det har været så hyggeligt. Skal du hjem nu, eller hvordan? Jamen, jeg tænker, jeg lige hurtigt tager med hjem til jer, ikke? Jo. Halløj, skal vi tage et billede? I må have en rigtig god dag. Tak lige meget. Hygge. Vi har lige fået spist noget pizza og har hygget, mand. Kæft, vi har haft det nice, mand. Er du ikke smadret? Jo, jeg er fandme... Men, er det ikke også snart tid til, vi går i seng eller sådan noget? Jo, og det er okay, jeg sover her. Ja, 100. Lige nu, der er vi lige stået op. Godmorgen! What the fuck, Albert? Hvad? Hvordan fuck er du kommet her? Jeg skulle da snide mig ham, mand! Hvad har du? Hvad? Det er sgu da kærestehygge! Hvor der er ligget? The fuck, Albert? Kæft, vi har haft en hyggetur! Nej. Nu siger vi farvel! Hej! Men jeg bliver her stadig, ikke? Det var, vi siger bare farvel til videoen. Nå, du sover her igen, eller hvad? Ja. Ej, det tror jeg så ikke helt... Men vi har haft en mega hyggelig dag. Eller, og nat, for ikke at snakke om. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste vlog. Husk at følge mig på Instagram, Albert Dyrlund, Snapchat, Albert Dyr. Og Mr. Craner. What the fuck? Vi ses! Hey! Hej.